Man forestiller sig ikke i sit værste mareridt at skulle vågne op til en mand, der har hjertestop. De der lommer plejer ellers at være uanede mængder. Anders betyder jo alt for mig. Vi har været sammen i 20 år, og jeg kunne slet ikke forestille mig et liv uden ham. Ja, jeg lyder til. Allerede da jeg mødte hende første gang, og hun er den mest fantastiske kvinde, jeg nogensinde har set, og sådan har jeg det stadigvæk. Det er hende, der har givet mig mine børn, og givet mig den her fantastiske familie, jeg har. Det er en helt normal aften, hvor vi bare sidder og ser fjernsyn og hygger. Lene går tidligt i seng. Jeg har det virkelig skidt. På det tidspunkt har jeg, uden at vide det, en kraftig hjernerystelse og fået brækket højre hånd, efter jeg er faldet af min hest. Jeg sidder alene tilbage og ser en film, og så går jeg i seng kl. 11, og ja, så kan jeg ikke huske mere. Bliver så vækket midt om natten af min mand, der skriger i sengen ved siden af mig. Jeg tror, han er mareridt, så jeg lægger mig lidt over til ham og lægger en hånd på ham og forsøger at vække ham. Men han skriger bare videre, så jeg rejser mig op og tænder lyset i soveværelset. Anders? Anders? Og kan så se, at den er helt gal. Han ligger helt stille Anders. Med åbne øjne og ser død ud, faktisk. Og så kan jeg jo, altså, er jeg slet ikke i tvivl om, at det her det er meget alvorligt. Jeg løber ud i køkkenet, hvor min mobiltelefon ligger, og får ringet 112. Ja, goddag. Det er min mand, han har fået et hjerteanfald. Ja. Jeg vågner ved, han ligger og skriger. Ja. Og nu ligger han er bevidstløs. Ja, trækker han vejret? Nej, det gør han ikke. Kan du i gang med at give hjertemassage? Det er jeg med den ene hånd, ja. Så du skal op og stå ved siden af sengen, og jeg har sendt ambulance afsted ud til dig? Ja. Da jeg får snakket med damen fra alarmcentralen, siger hun jo også med det samme, at jeg skal lægge telefonen fra mig og give hjertemassage for fuld styrke med begge hænder i stedet for. Hvor gammel er din mand? Han er lige blevet 40. Det er ikke rigtigt. Prøv at trække vejret stille og roligt. Han skal ikke dø for mig. Han ligger med. Helt åbne øjne. Ja. Ja, man ser bare. Prøv at trække dit vejr stille og roligt. Det er svært, men det er nødvendigt, ellers besvimer du om lidt. På det tidspunkt, så går det jo op for mig, at min lille datter også er inde i soveværelset. Ellen på 9 år, hun står sådan fuldstændig med meget, meget store øjne. Ned fra den anden ende af sengen og kigger på, hvad der foregår. Min far, han har helt åbne øjne og trækker slet ikke vejret, og det ser virkelig ubehageligt ud. Og så bliver jeg virkelig ked af det, og jeg synes ikke, det er særlig rart. Ellen, gå bare væk her, hænge. Ellen, hun kommer løbende op ad trappen, smækker døren op. Der er bare intet liv i ham, kan man se. Er der en af dem vågen, som kan tænde ja. Op og låse døren op og sådan noget? Ja, men de bliver begge to vågne nu. Ja. Og det gør de fuldstændig uden at tøve, imens jeg stadigvæk står og fortsætter med det her hjertemassage. Og på et tidspunkt så kan jeg så høre og se de her blå lyd og høre lyden af udrykningen komme tættere på. Og der kan jeg godt mærke, at det er altså virkelig noget, jeg bliver lettet over. Og da de kommer ind i soveværelset, så kigger jeg op, og jeg kan bare mærke, at sveden den løber bare ned i panden på mig. Så det har været en voldsom omgang for mig også der. Det, min kone redde mig, betyder jo, at jeg har fået chancen igen. Jeg er så lykkelig og taknemmelig for, at hun kunne gøre det, så jeg kan være her for min familie i dag. Jeg synes, det er virkelig vildt, at mor hun har reddet far. Det er virkelig sejt, også at hun har kunne gøre det med en brækket hånd og hjernerystelse, uden at tænke over det. Hun har bare gjort det. Det er så sejt.
og jeg gør det gerne igen.